Hej, jeg hedder Camilla. Jeg er 52 år, og jeg arbejder på et sanginstitut, som underviser. I forhold til det at skulle synge og kunne give eksempler og stå og undervise en hel dag, der er det også virkelig essentielt for mig, at jeg har den her grundstyrke. Fordi når man synger, så skal man bruge... Altså, man bruger hele kroppen og man bruger ryggen, og og man skal kunne styre luftudstrøm, så man skal også have enormt meget sådan, øh, stamina i forhold til at kunne at holde en muskelaktivitet længe. Så det er faktisk ret essentielt for mig at kunne bevare den fysiske styrke, fordi hvis den falder, ja, så øh, er det nok svært at kunne undervise en hel dag i sig. Altså, da jeg blev 40, der kunne jeg godt mærke, at nu skal jeg til at gøre noget. Jeg har ellers været en, der aldrig trænede. Altså, det orkede jeg ikke. Jeg startede med at ville smide kilo, og fedt, men undervejs, som mit fokuspunkt skiftede til bare at blive stærkere. De her resultater, jeg har fået i løbet af de her år, det har været, at jeg kan mærke min muskel. Med mine hænder kan jeg mærke fysisk, at jeg har fået mere muskler, markerede muskler. Øh, der sidder stadig pæn pænt lag fedt udenpå og sådan noget, men min baller er blevet løftet, og min ryg er faktisk øh, meget tydeligt. Øh, man kan se markeret bagpå, og mormorarmen er også blevet meget mindre, så jeg har fået meget mere markeret øh, muskel. Øh, og det er så et tegn på, at de er vokset. Så det er jo dejligt. Og maven. Jeg kan også se, se aftegninger. Sixpacken er stadigvæk gemt, men øh, jeg kan ane den under neden, så det er jo dejligt. <laughs> ja, den styrke, jeg har i dag, altså helt lavpraktisk, så skulle vi have flyttet en pal brænde ind i vores brændeskur. Og øh, den dag, der var det så mig, der skulle gøre det, og det gjorde jeg på halvanden time, uden at få ondt overhovedet. Og det sjove var, at jeg, jeg lod mærke til, at når jeg skulle flytte de der brændestykker, så var det at spænde op og gøre det ordentligt. Så jeg var sådan, jeg brugte teknikken fra træning til at flytte de der, øh, den der palle brænde der. Og det, det var, øh, der tænkte jeg, okay, jeg skulle, jeg skulle stærk. Jamen før jeg mødte det, der var det styrketræne mig selv ned i styr i sådan et træningscenter og løfte tungt. Jeg kunne slet ikke se det. Det var nærmest sådan, what? Og så øh, kunne jeg bare mærke, da jeg så begyndte med de der kettlebells, der var øh, for det første, det der triggede mig, det var, okay, man kan faktisk træne hjemme. Jeg behøver ikke gå ned i et træningscenter, og jeg kan selv ligesom øh, dumme mig derhjemme, uden at der er nogen, der skal sidde og kigge på det. Jeg startede. Det var dels at blive stærk, men jeg var virkelig meget øh, <laughs> motiveret af, at man kunne tabe sig også. Og øh, der har jeg bare lagt mærke til her med tiden i løbet af de her år, der er min, mit hovedfokuspunkt, det er faktisk vendt til at være styrken, den pensionsopsparing, øh, fysiske pensionsopsparing. Mentalt er det faktisk en lettelse, fordi der er ikke det der pres med, at oh, nej, nu skal jeg spise anderledes, og, og, og hele det der, det der kontrol med at skulle få tabt sig, som sådan en, en, et pres, et indre pres, jeg havde fået lavet. Det er blevet et helt, altså det er blevet vendt 180 grader, at nu, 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 er mit fokus at blive stærk, og så ja, det vil da være dejligt lige at tabe pølsen på maven og lidt på ballen, og, men altså det er ikke det, der er, er min hovedmotivator her, det er simpelthen at, for styrken, fordi jeg kan mærke, at i det øjeblik jeg har styrken, så på de dage eller de tidspunkter i mit liv, hvor jeg har plads til det, så kan jeg måske lige få fokuseret på, at okay, min motor den er i fuld, vi gør. okay, det kan være, jeg skal skrue lidt ned for fedtet og spise lidt færre kager, og... fordi jeg ved også med mig selv, at jeg er virkelig meget glad, okay glad, så <laughs> det er jo det hænger sammen med det ekstra. <laughs> Altså, da jeg startede, der øh, købte jeg 8 kilo, og 10 kilo, og 12 kilo. Og så øh, tænkte jeg, okay, så startede jeg med 8, og begyndte at lave push-press med 8, og jeg tænkte, okay, det, øh, det er tungt. Og jeg tænkte, jeg kommer aldrig videre. Men i dag, laver jeg så push-press med 16 kilo. Og det er jo virkelig skønt. Den bedste øvelse, jeg kan lide lige nu, det er faktisk get-ups. Den er virkelig fed, fordi den får hele kroppen med, og jeg kan mærke, fra start af, hvordan hele kroppen fungerer som en, en figur, der ligesom går fra at være liggende til at stille sig op. Det er fra top til to, jeg kan simpelthen mærke hele forbindelsen, så det er sådan en, en der er nærmest en øvelse, altså en meditativ fysisk øvelse for mig, og det er jeg helt vild med. Den er virkelig, ja, det er min favoritøvelse for tiden.